Hej, nu er jeg fløjet hele vejen fra Danmark til Grønland, og nu skal jeg ud og se, om jeg kan finde mig en grønlænder. Hej, må jeg stille nogle spørgsmål? Ellers tak. Hej, må jeg godt stille nogle spørgsmål? Ellers tak. Hej, må jeg stille nogle spørgsmål? Ja. Jeg har lagt mærke til, at grønlænderne her på Grønland, de er ikke så glade for kameraer. Hvad tror du, det skyldes? Jeg tror, det er fordi, at grønlænderne de er meget generede. Har du egentlig nogensinde været uden for landet, altså Grønland? Ja, jeg har været i Danmark, i Nordjylland, fordi jeg skulle besøge min søn, som går på efterskole i Danmark. Var det ikke virkelig dyrt? Jo, det kostede 4.000 kroner. Det var mange penge. Hvordan kommer I så rundt mellem byerne nu, når der ikke er veje? Vi kommer rundt med fly, men når det er dårligt vejr, så bliver det det langsomste. Altså, det var jo små fly og helikopter, I flyver med. Har I så ikke rigtig lufthavne og rigtig store fly? Jo, vi har 14 lufthavne her i Grønland. Hvilket selskab flyver I med, ligesom danskerne flyver med SAS? Vi har Air Greenland. Er det jeres eget flyselskab? Ja, det er vores eget. Dækker selskabet Air Greenland også over andet? Det dækker også over fly, eller det dækker over fly, taxi, bus og helikopter. Kan du fortælle lidt om selskabet Air Greenland? Ja, Air Greenland det blev grundlagt i 1960. Det er ikke så stort selskab, fordi vi er jo så lidt her på Grønland. Der er 26 helikopter og 37 fly. Ja. Ved du hvad? Tusind tak. Du har været til meget stor hjælp. Du må have en rigtig god dag. Ja, vi ses. Tak fordi I så med, og nu stiller vi over til sporten.